I starten så vil vi så vise jer, hvordan man pludselig to brygger, f.eks. to femtedel og en femtedel. Så siger man bare helt enkelt, 2 plus 1, det er 3. Og så gør man ikke noget med femtallet. De skal bare være 5. Så resultatet bliver 3 femtedel. Nu går vi så et niveau op, hvor der ikke er fællesnævner. Og for at ligesom få en fællesnævner, så siger vi, hvad 3 og 4 begge to går op i. Og det kan man sige ved at sige 3 gange 4, og det er 12. Så den fællesnævner bliver 12. Så her vil så gange 1 med 4 også, så det bliver 1 gange 4 og 3 gange 4. Det bliver så 4 12. Så herover siger vi så 3 gange 1, det giver 3, og 3 gange 4, som giver 12. Og så siger man 4 plus 3, det giver 7, og så beholder vi vores 12. Så resultatet bliver 7 12. Nu vil vi så vise jer, hvordan minus 2 brygger, f.eks. 3 femtedel og en femtedel. Man siger bare helt enkelt, 3 minus 1, det er 2, og femtallerne, det gør du ikke noget ved. Så det bliver bare 2 femtedel. Når man regner med brøkker, så kan man nogle gange komme ud for, at der ikke er fælles noget. Og det gør vi jo så ligesom en plus, ved at sige, hvad går 3 og 4 begge to op i? Og så siger vi så 3 gange 4, og det er 12. Så ved vi så, at nævneren skal være 12. Men så her siger vi så 1 gange 4, det er 4. Og 3 gange 4, det er jo 12, som vi har nået. Så siger vi så 3 gange 1, det er 3. Og 3 gange 4, det er 12. Så siger vi så 4 minus 3, det giver 1. Og vi holder vores nævner, det er 12. Så resultatet bliver 1 12. Man har to brøkker, f.eks. 3 fjerdedel og 2 femtedel, og det, man behøver ikke at have fælles nævner, det vil sige, at de to nederste tal skal ikke være de samme. Så man gør bare, man siger bare 3 gange 2, og 4 gange 5. Det er så lige med 3 gange 2, det er 6, og 4 gange 5, det er 20. Så resultatet er 6 tyvendedele. No. Her til sidst er vi så nået til, hvordan man dividerer to brøkker. Og det gør du ved at sige 3 fjerdedel. Så laver du så dividertegnet om til et gangetegn. Og vender brøk nummer 2 om, så det bliver 3 anden del. Den laver du så om til 3 gange 3. Og 4 gange 2. Og så er det bare 3 gange 3, det giver 9, og 4 gange 2, det giver 8. Og så står vi så med en uægte brøk, og så siger man så, hvor mange gange går 8 op i 9. Og det gør det en gang, og så er vi 1 til overs, så resultatet bliver 1 og 1 8.